Alf sagde jo oppe i højtalerne, at du er blevet gift, så må du ikke spille håndbold med. Hvad er det for noget? Nej, det er ikke helt rigtigt. Nå. Det er først her til sommer, der skal giftes. Men okay. det er da også en del af det, at man nu vil have lidt mere tid med familien. Ja. Du har været 4 år i Give, ikke? Ja, det har jeg. Hvad har det været for nogle oplevelser? Jamen, det har været en kæmpe stor oplevelse. Nu har jeg prøvet meget, jeg har spillet håndbold, men det sammenhold, der er i den her klub, både blandt spillere på banen, men så fandme også ude på lægten, det er unikt for en klub, som er i 3. og 2. division, som jeg er nu. Ja. Men det har jeg aldrig set. Er der sådan nogle specifikke ting, du vil sige, du kan komme til at undvære heroppe, udover de er lidt skøre bagefter i omklædningsrummet, så er der måske andre ting også? Ja, men den her stemning, som er i den her klub, altså det er virkelig en god klub. Ja. God til at tage imod de nye spillere, der kommer til klubben. Og så, jamen, jeg kan ikke rose den her kulisse nok, som er i Givehallen. Det er simpelthen noget, man snakker om rundt om i hele håndbold Danmark, at der er sådan en klub her, hvor der er så mange mennesker, der går op i det her. Det er fantastisk. Ja. Men er det så din helt egen beslutning nu, at du stopper, eller er det mink med en vognstang? Beslutning, det er lysten simpelthen. Det tager jo, i og med at målsætningen er 1. division, så skal vi også til at træne noget mere. Okay. Og det kan jeg så gøre, og der har jeg valgt at sige, at så er det nu, jeg trækker stikket. Så må vi se, om man engang får lyst til det igen. Hvor gammel er du, Anders? Jamen, jeg er jo en gammel mand på 28. Det er 28? Ja, okay. Hvad skal du så lave nu sådan rent håndboldmæssigt, sportsmæssigt? Jamen, håndboldmæssigt tror jeg egentlig bare, at den skal lægges på hylden, indtil det sådan for alvor kommer igen. Ja. Lige nu brænder jeg ikke så meget for det, som jeg har gjort tidligere, så er det måske et godt tidspunkt lige at tage en puster og så finde ud af, hvad det er, man vil. Ja. Du er færdig med uddannelse, sådan ting? Jeg er færdig med uddannelse, og har fået job som folkeskolelærer, så det tager også noget tid. Ja, det gør det, og det kommer til at tage endnu mere tid. Ja, det er godt. Sådan er det. Ja, men altså, vi håber, vi får dig at se igen heroppe, jo. Ja, men helt sikkert. Jeg kommer og kigger kampen. Jeg kan godt være. Er der nogle specielle spillere, du godt lige vil sige noget til herinde, vi sådan lige lukker her? Sådan, er der nogen, der lige skal have en sviner at gå hjem på? Nogen, der skal have en sviner? Ja, men nu har jeg konkurreret med Skagen om, og hvem der leger bedst på hver vores position. Og hvis Skagen mener, han vinder den, jamen, så fint op på vej. Så er det okay? Så er det helt okay. Ja, det er godt. Jamen, tak for det, og held og lykke med det fremover, Anders.